Jeg lige en gang til her, og nu er Eddie Hansen kommet i studiet, og velkommen til. Tusind tak. Ja, jeg har lige lavet lidt fejl her, så det har vi rettet op på nu. Og før da vi sad snakket, der fortalte du mig, at du var 38 år, og du har egentlig aldrig spillet musik før for 7-8 måneder siden. Og så har du begået de her 2 sange, som du har taget med i dag. Og det kan være, at du skulle selv præsentere den første, vi skal lytte til, og hvor får du inspiration fra til de ting? Det kan du tro, det vil jeg gerne. Den første sang, vi skal høre i dag, det er en sang, der hedder Skytsengel. Og der er sådan en lidt sjov historie bagved. Nu spørger du, hvordan jeg kom i gang. Og der skete det, at vi var på Langelandsfestival sidste år. Og så kom jeg forbi sådan en håndlæser. Og normalt tror jeg absolut ikke på sådan nogle ting. Jeg er rimelig jordbunden. Ja. Men den her håndlæser, der var sådan et skilt, og jeg blev ved med at komme forbi det skilt. Og jeg kunne simpelthen ikke få mig selv til at gå derfra igen. Så det endte med, at jeg var nødt til at betale prisen og gå ind og tale med den her håndlæser. Ja. Fordi jeg kan godt lide at få afkræftet, at der eksisterer mere mellem himmel og jord. Ja. Og så jeg gik jo derind med det formål, at jeg skulle i hvert fald lige få hende ud af fatning og vise, at der var ikke noget som helst i det, hun sagde. Men det gik jo lige omvendt, fordi at hun kiggede på mig, og så sagde hun til mig, nå, du spiller nok musik. Og jeg går ikke rundt med noder i panden eller noget, så nej. Der måtte jeg jo sige, jamen jeg spiller en lille smule musik, sådan andres musik og sådan nogle ting. Og så siger hun til mig, hvorfor skriver du ikke dit eget? Jeg siger, det kan jeg da godt sige dig, det tror jeg simpelthen ikke, jeg kan. Jeg har sådan prøvet for sjov nogle gange, og det er ikke rigtig lykkes for mig. Og så kigger hun på mig og siger, jo, det kan du. Ja, men nogle gange må man jo bare hoppe ud i det og sige, at nu prøver vi, og så kan man jo sige, at så kan man jo lytte til det, eller tage det som det er, ikke også? Men jeg synes, at det er flot, hvis det kun er 8-9 måneder siden, du egentlig startede med rigtig sådan og kan spille. Altså, vi har nok alle sammen prøvet at sætte og spille på sjov på en guitar et eller andet sted, men det er så bare aldrig blevet til mere. Men jeg synes, at det er utroligt flot, at du startede for 7-8 måneder siden, og så har du allerede lavet 2 numre på en CD, eller sådan en mini-CD. Og det synes jeg da egentlig, det er utroligt flot, at du så gør det. Og der er så, vi skal høre den der Skytsengel. Og hvad handler den lige om? Jamen, den handler jo netop om den her tur til Langeland, hvor jeg møder den her dame. Der sker jo så det, at jeg tænker lidt over det, da hun har sagt til mig, at jeg da selvfølgelig skal lave musik, for det er det, jeg skal. Og griner lidt af det, og tænker, hold nu op, det kan jo ikke, det kan ikke være rigtigt. Men alligevel så får jeg lige pludselig nogle små melodier, der sådan kører rundt i hovedet på mig, og jeg går hjem og prøver, egentlig for sjov, igen for at afkræfte og vise, det er jo ikke rigtigt, det hun siger, den her dame. Okay. Så satte jeg mig så ned og skrev et par sange med nogle små søde akkorder til, og prøvede også at dele dem lidt på Facebook, som jeg bruger rigtig meget. Og det resulterede i, at lige pludselig så var der 12.000 mennesker, cirka, der havde været inde og høre den første sang, jeg nogensinde havde lavet. Og det var så den der Skytsengel? Det var lige præcis ikke Skytsengel. Nå, det var det ikke. Det er sådan, vi skal høre lidt senere så. Men Skytsengel skrev jeg faktisk om selve mødet på Langeland. Okay, og så den anden, den hører vi så lige lidt senere, når vi lige har fået lyttet til den her Skytsengel. Men jeg synes ikke, vi skal høre den, og så lad os da se, hvad lytterne siger til den. Og den kommer så her med Eddie Hansen. Stjernerne bor, kigger du og smiler til mig. Du kender min fremtid, du kender mit håb, du leder vejen for mig. Hver det tog, hver en tanke deler du med mig. Du sender solen på min vej. Skytsengel, du kom til mig. Skytsengel, du fyldte mig med håb. Skytsengel,
mig. Skytsengel, du viste vejen, yeah. Jeg troede, jeg vidste. Jeg var skeptisk som fugl. Jeg ramte noget, jeg ikke kunne forstå. Jeg gav mig over. Jeg lod dig få ro. Du stansede toget og åbnede en bog. Skytsengel, du kom til mig. Skytsengel, du fyldte mig med håb. Skytsengel, du kom til mig. Skytsengel, du viste vejen, yeah. Det var så Skytsenglen med Eddie Hansen. Og vi skal lige snakke lidt videre med angående den her Skytsengel. Hvor lang tid har det taget om at lave den? Jeg tror, den tog mig 2 dage. Jamen, jeg synes da selv, du er kommet sådan rimelig okay fra den, hvis jeg skal sige noget selv i hvert fald. Og jeg synes, at den er meget god. Altså, hvis man lytter til teksten, så kan man jo godt forstå den. Nogle gange i hvert fald, at de siger jo et eller andet, men det er jo godt, hvis man kan se på omgivelserne rundt omkring, hvor man kommer, man kan få noget inspiration der til at lave en sang, som du så er kommet egentlig godt fra. Når man så tænker på, at det er kun 7-8 måneder siden, du egentlig startede, så synes jeg da egentlig, det er flot, at du allerede har fået begået 2 sange. Så det synes jeg, og jeg synes da lige nu her, at inden vi skal lytte til den anden nummer, så kan man måske tage en her, der måske er lidt mere aktuelt også for dig. Det bliver Keld & Donkes med Don't Change My Luck.